Mikkel blev født den 27. august 1770 i Stuttgart. Hvad kan de, professor Justus Hartnack, fortælle os om hans baggrund? Hans far var embedsmand. Han var først ansat i skattevæsenet. Senere så blev han ekspeditionsråd. En temmelig høj titel i Tyskland. Og i Tyskland på den tid, der var embedsmænd, det var jo sådan en stor stilling. Han var, hvis man i gamle dage skelnede man mellem guldsnore og sølvsnore inden for de kommunale og statsansatte. Og Hegel var absolut, med den sidste til, der var han en guldsnor. Der var tre søskende, Hegel var den ældste, og han var den absolut mest forkælede. Det var, man sagde, fordi han var sådan en god elev, dydig og var flittig og meget andet. Og klarede sig pænt og godt i skolen. Han var slet ikke sådan som Schelling. Der var en vidunderbarn, ikke, og fløj op som en stjerne, som en raket. Men gennem sin interesse og sin flid, så klarede han sig pænt og godt i skolen. Og han havde en lærer, der hed Løffler. Det var mærkeligt navn, Løffler, som var begejstret for Hegel. Han var meget imponeret af hans flid, interesse og passion. Og han kom i skole allerede, da han var 3 år gammel. Det lyder jo ikke så rigtigt. Og da han var 5 år, kom han i latinskolen. Og han begyndte at blive givet opgaver med, hvor han skulle oversætte nogle græske tragedier og med andet. Og hans søster, som for øvrigt var blev endda med at blive sindssyg. Men før hun kom så langt, hun kom på et sanatorium og til sidst begik hun selvmord. Og blev for øvrigt behandlet af Schellings bror, som var overlæge, eller hvad man kaldte det for det, ikke? Hun skrev om ham, at han allerede som, jeg ved ikke om det var 5 eller 6 år, men altså i hvert fald lige i begyndelsen, kunne den første bøjning på latin, og alle de ord, der hørte ind under den bøjning. Så det var jo slet ikke. Det gør man jo kun, hvis man er flittig og læser. Mange drenge, hvor begavet de end er, de gider sgu ikke gøre sig som det. De vil hellere spille fodbold eller noget andet. Så kommer det senere hen i livet at gøre det der. Men Hegel har altid været interesseret i skolearbejde og læst mad. Og hans mor påvirkede nok børn, og specielt ham, i den retning. Det var nok også hende, der forkælede ham. I den retning, hun var en meget lært dame og begavet dame. Jeg ved ikke noget som helst om faren, altså, men han fik jo den store stilling. Ikke? Men i alle fald, sin skolegang klarede han pænt og kom på så senere hen på Tübingen Universitet som teolog. Men der som teolog, der fik han også gode skudsmål og pæne. Og der, han blev særlig ros for sin kunde og viden og interesse for filosofi. Men han førte dagbog, mens han var i gymnasiet og også da han var der. Og der er en bestemt meget diskuteret notits fra en bestemt dato. Og han skriver, at jeg besluttede, at jeg ville kigge i en bog, der hedder Sofies Rejse. Og da jeg begyndte at læse i den, kunne jeg ikke lægge bogen fremad. Og der skriver altså Schopenhauer, som jo altid var jaloux på Hegel. Det er jo bekendt eksempel af Schopenhauer, da han skulle forelæse i Berlin. Så valgte han og bad om at få lov at forelæse i lokalet ved siden af Hegel og på samme tidspunkt som Hegel. For han ønskede at slå ham ud, men det gik slet ikke, for der kom ingen til Schopenhauer, og de gik alle sammen alligevel til Hegel. Men han skrev i sin dagbog som, Hegel læser Sofies Rejse, hvor jeg læser Homer. Og Kuno Fischer, den meget store tyske filosofihistoriker, skriver om Hegel, at det var jo mærkeligt, at han læste en så dårlig bog, som var det rene magtværk. Og i øvrigt var Hegel jo sådan, han kunne ikke lide Hegel. I øvrigt var Hegel, at der var sådan noget gammeldags, uinspirerende, måske det gamle klog over det. Og ingen ville nogensinde have drømt om, det var der også andre, der sagde, at denne mand skulle engang blive en af verdens største filosofer. Så det var, han var også ikke sådan en i sin ungdom, så ikke nogen brillerende mand. Han var
ikke nogen dygtig forelæser. Han når han skulle forelæse, det var han navnlig i begyndelsen, så famlede han lidt i det og rodede med papirerne for at finde det frem og så videre. Men også senere, da han blev mere rutineret, når man kom lidt ind i en forelæsning, så var det så meget at tanken fløj af sig selv. Og der var altid fuldt hus, og der var alle mulige slags mennesker til hans forelæsninger. Og der var der. Men han kom til at undervise på universiteterne på grund af sit første værk, nemlig Fænomenologien. Var han bedre på skrift end på tale? Det er svært at sammenligne de to ting. For på skrift var han jo kun god, når man gjorde sig virkelig umage. Og det var et arbejde at komme ind i helt. Jeg kan godt sige, at jeg synes, det var meget svært at komme ind i fænomenologien. Og da jeg som yngre ville læse logikken, så begyndte jeg gang på gang, at jeg smed sgu bogen hen og gå. Jeg kunne ikke holde ud, jeg synes, det var så fuldstændig. Men jeg blev senere meget, jeg vil ikke sige begejstret for den, men jeg synes, jeg lærte meget fra den. Ikke? Og jeg gjorde mig meget umage for at komme igennem den osv. Så hans sprog er ikke nemt, men han rømmede sig, når han forelæste og så videre. Men der var som sagt mange til hans forelæsning. Nu var det også blevet en modesag, og det var også en turistsag. Når folk kom til Berlin, så skulle de til Hegels forelæsning. Og ligesom når folk kommer herop, så skal de til Louisiana eller sådan noget, ikke sandt, ikke? Og når folk var i Paris dengang Sartre forelæste, så skulle de høre Sartre. Ikke fordi de fik noget ud af det, de sad og skrub kede, så håbede han snart var færdig, ikke sandt, ikke? Men så havde de sige, at de havde været til Sartres forelæsning. Og på samme måde, så også med Hegel, ikke? Ja, jeg kan så sige mere selvfølgelig om Hegel, men han var ikke nogen nem person. Han kunne ikke tåle at blive modsagt. Der var han uartig lige frem mod dem, det var ikke. Og han glemte det aldrig rigtigt. Han fik en kollega til at blive afskediget, fordi han betragtede sig som den preussiske stats officielle filosof. Og det skulle respekteres. Og da der var en yngre filosof, der kritiserede ham, så fik han regeringen til at afskedige ham. Ja. Men senere blev han ansat igen, og man sagde, at det var også helt, der gik ind for, at han skulle ansættes og sådan noget. Men i mange retninger var han en meget gode venner, og man havde fornøjelse med at sammen med, at man kunne godt lide at skæmte sig. Man kan se på hans vinregninger, at der var sgu ikke sparet på vinen der, når han havde det. Men hans søster skrev om ham, da han var yngre, at han kunne godt lide at danse, selvom han ikke danser måske særlig godt. Men han kunne også godt lide at danse med damerne. Ikke? Og da han var studeret i Tübingen, der boede han et sted, hvor han forførte værtinden, pensionistværtinden, og fik et barn med hende, som senere blev adopteret af ham og hans kone. Var han gift med en anden, da han fik det barn? Nej, der var han ugift, men han gifte sig ikke med hende. Det var ikke det første ugifte barn, hun fik. Men i alle fald, denne søn, som altså blev adopteret, det var også hans søn, han skulle ikke blive adopteret, men konen adopterede ham også. Ikke? Han klagede over, at han blev dårligt behandlet og kom i en eller anden koloni her, og hvor han døde. Simpelthen ikke. Ja. Nå, men vi må til at se på hans værker, og jeg nær sagt, de er på nogle områder næsten lige så knudrede som hans personlighed, har man ikke prøvet af. Den første bog, han skrev, det var i 1801, den kaldes Differensskriftet. Hvad handlede den om? Den handlede om forskellen mellem Fichte og Schellings filosofi. Nu har de selv flere gange nævnt Schelling. Ja. Men ham har vi ikke haft med i serien, så han skal lige have lidt flere ord med. Schelling var som sagt et vidunderbarn og en fremragende filosof. Men han var så levende ånd, så han skiftede standpunkter. Som helt siger om, i stedet han renser sit tøj for åben. Sådan noget, ikke? Schelling var meget stærkt påvirket af Fichte til at begynde med. Ham skal vi også lige høre. Fichte var jo ikke igen, altså alt det hænger jo sammen. Det vil starte jo, kan vi godt sige, med Kant. Og Kant igen var jeg ikke ved, at Kant, hvis ikke det havde været Hume, for det var en protest mod Hume, ikke sant? Men Kants filosofi endte med det, man kalder das Ding an sich. Som var en katastrofe. For det var at sige, at det, man skulle erkende, var for evigt og altid uerkendeligt.
Altså det var erkendelsens grænse, kan man sige. Det var erkendelsens grænse, det ville den, der ville den være. Den kunne aldrig nogensinde gøre det, for per definition næsten kom på den anden side af det. Og det fandt fik det var jo helt forkert. Og så fik det, at begyndelsen var en meget stor kanttilhænger. Fik det marcheret på sine ben fra Berlin til Königsberg for at få høre forelæsninger af Kant. Men det var ikke nogen succes. Kant gav knap nok tale med ham. Men det var også på det tidspunkt, hvis Kants forelæsninger var begyndt at blive skrubkedelige. Man havde indtryk af ikke at være tilhørende sov. Det gjorde de måske også. Men også at Kant faldt i søvn under forelæsningerne. Og så pludselig vågnede op med selv og fortsatte. Så det var ikke noget succes. Men der kunne man jo ikke... Der besluttede han selv... Det gjorde man i gamle dage i Tyskland, hvornår man ville holde op med at være forelæser. Man kunne blive ved at være professor, til man døde. Men som fik det så sagde, at man kan ikke have det, at det er en sig. Så sagde han, at der findes det, han kalder for det universelle jeg. Det er ikke mit jeg, altså. Men det universelle jeg, der så at sige, er ansvarlig for verden, som den er. Det lyder meget mærkeligt, men det er ikke så mærkeligt, når man læser fik det. Og det må slet ikke forstå, som om det var subjektivt. Der er så mange, der har misforstået det og sagt, at det var mit jeg, der skabte verden og sådan noget. Det er jo rene røv, selvfølgelig. Og det forsvarede Schelling til at begynde med. Men senere brød han med Fichte, således at han og Fichte ikke kunne tale sammen. Ligesom Fichte og Kant også endte med ikke kunne tale sammen. Og der i største erstattede Schelling Fichtes universelle jeg med det, han kaldte den universelle fornuft. Og det var en foræring til Hegel. Hegel er jo meget, meget påvirket af Schelling, meget mere end han vil indrømme, meget mere end folk i almindelighed vil indrømme. Og det er det, som det er på den periode. Schelling brød i et skrift, der hedder Das Stellung meines System der Philosophie. Altså fremstilling af mit filosofi, ja. Sofiske system. Ja, ja. Og det er der, hvor han går fra det universelle ego til fornuften. Og det er det, som Hegel skriver om i den differensskrift, som man normalt kalder det for, ikke? For at sige, at forskellen mellem Schelling og Fichte. Men det var hans første skrift, kan man godt sige, ikke sandt? Og der var han Schellingianer, Hegel. Men bruddet kom, da Hegel skrev sin fenomenologi, hvor forskellen der var, og hvor han hamrede ned på Schelling, uden at nævne Schellings navn, at for Schelling var der noget, der hedder det absolute, som det også var hos Hegel. Det absolute hos Schelling, det blev igen det, som man ikke kunne erkende. Ikke? Hvorimod det absolute hos Hegel, det er det, hele logikken er om. Altså, det absolute er Hegels logik. Ikke? Og der siger Hegel han siger om Schelling, uden at nævne ham, at der bliver det absolut gjort til det, hvor ligesom der hvor om natten, hvor alle køer er sorte. Vi siger, hvis alle katte er grå. Ja. Ja, nej. Ja. Og det blev Schelling meget fornærmet over. Og der var en korrespondance på to breve fra hver. Og så siden så mødte hinanden en gang senere hen, hvor de kunne snakke sådan lidt hyggeligt sammen og gå en tur sammen, men ikke komme ind på filosofi. Nej. Hvad betyder det, at det absolute er hele Hegels logik? Det vil sige, at når vi ender logikken, så kommer vi op til det, der hedder det absolute idé. Og for at forstå, hvad det absolute idé er, der er alle disse kategorier ophævet. Hvad Hegels kaldte aufgehoben. I den, ikke sandt, ikke? Alt, hvad der er logik, altså det, alt det, der er nødvendigt for, at man kan forstå og tænke osv., det er i den absolutte idé. Så kan man tale om og diskutere, og det gør man stadigvæk, for der er udtalelser, der betyder, at den absolutte idé, som man også samtidig kalder Gud, det er ikke andet end logikken, det logiske system. Som man siger i stedet, at det er logikken, det er Guds tanker før skabelsen. Det var sådan et selvtagt billedsprog, han har. Ikke? Men andre steder, der taler han som om, at Gud skulle være en slags have bevidsthed, nemlig det, der ligger i logikken. Ikke? Og det kan folk skrides om, og det er lidt om, hvad man måske ønsker at tage. Og sådan, ikke? Men det sikreste er at sige, at den absolutte idé, det er helt et logisk system. Vi vender tilbage både til fenomenologien og til logikken. Men først er lige noget andet, jeg gerne vil have reddet på. De har nemlig skrevet til mig, at det, der har filosofisk interesse, når man studerer filosofiens historie, det er at erhverve indsigt i de fornuftssandheder, de forskellige filosofers systemer indeholder.
Og så skal jeg lige først have forklaret, hvad er en fornuftssandhed? Begrebet fornuft må forstås på to måder. Den ene, som er filosofisk irrelevant, det er det psykologiske, hvor man taler om et menneskes fornuft, og det kan handle ufornuftigt og alt muligt andet. Man kan godt sige selvfølgelig, at et menneske besidder stor fornuft, og der mener man med fornuften mere det filosofiske, nemlig en fornuft, som er ikke det subjektive, men er fornuften i den forstand, at det er et fornuftssystem, noget som er logisk korrekt, og som er filosofisk relevant i den forstand, at hvis man går imod fornuft, en fornuftssandhed, der er også hvis man går imod det, der er en filosofisk sandhed, så får man noget, der gør sproget simpelthen umuligt. Vi har haft det med Descartes, der havde som basis cogito ergo sum. Og det er ikke bare fordi, at han selv synes, eller andre synes, at det er klart. Det er en psykologisk klar idé. Det ser han ganske vist også. Men der ligger noget dybere i det. Nemlig, hvis man benægter det, så umuliggør man jo helt sproget. Hvis den jeg, som siger noget, og som ikke eksisterer, så er det jo helt bundapyg. Men hvis jeg må tage fra filosofiens historie i øvrigt, det skal ikke tage mange minutter. En af de første filosofer, en af førsokratikerne, en filosof, som jo helt selv siger, at han var meget påvirket af, det var Heraklit. Og Heraklit sagde, hvad jo enhver ville sige, som man kan ikke undgå at se, at der er forandringer i tilværelsen. Ikke? Og man kan gå så langt, som man siger, at der er intet, som ikke forandrer sig hele tiden. Heraklit sagde, at man bader aldrig i den samme flod to gange, for flod har forandret sig i mellemtiden. Ikke? Så kan man godt gå så langt, som man siger, at der er intet, som ikke ustandsligt er forandring. Det er helt klart, at hvis man siger det, så har man umuligt gjort sprog. Ikke? Fordi forandring, det er at forandre sig. Det vil sige, at der er noget, der forbliver uforandret. Og det er noget, det må man kunne identificere. Hvis ikke der er et noget, man kan ikke bare have forandring, uden at der er noget, der forandrer sig. Så det er helt klart, at der må være en ting, som er og forbliver det samme. Det skaber et filosofisk problem. Det er en filosofisk sandhed, at der må være noget, som er konstant under en forandring. Man behøver ikke gå så langt, som Parmenides gjorde, der nægtede forandring overhovedet. For han sagde, at hvis der er forandring, så betyder det, at når der er efter forandringen, er der kommet noget nyt ind. Ellers var det ingen forandring. Hvis alt var det samme, så var det ikke forandring. Så det må være sådan, at når forandringsprocessen er færdig, så er der kommet noget nyt. Men der kan ikke komme noget nyt ind i tilværelsen. Og af intet kommer der intet. Det var selvfølgelig også en umuliggørelse af sprog. Så den konflikt, den måtte løses. Og det gjorde Aristoteles ved at sige, at han undersøgte den logiske syntaks for det sprog, man bruger, når man taler om forandring. Og der så han fast, at der enhver forandring må have et forandringssubjekt, som gør, at dette subjekt, det er at det uvandrer i denne proces. Ikke? Hvis jeg må springe fra Aristoteles til Descartes, så har Descartes et glimrende eksempel. Det er jo tit, at et filosofisk geni ytrer sig ved, at man kan give nogle helt fantastiske common sense eksempler. Og det gør Descartes her. Han siger, jeg har et stykke voks. Det har de bestemte egenskaber, så videre om ikke. Jeg opvarmer dette stykke voks. Hvad sker der så? Der sker det, at det er under opvarmningsprocessen forandret til sig. Der er ikke én egenskab ved vokset, som ikke er forandret. Dets temperatur, dets udseende, dets facon, hvad er det? Og dog er det et og samme stykke voks. Og så stiller Descartes sit, hvad man siger, 200 kroners spørgsmål, et eller andet sådan noget, ikke? Så siger han, hvorfor og med hvilken begrundelse kan I sige, at det er et og samme stykke voks? For der er jo ikke noget, som ikke forandrer sig. Altså empirien viser mig, at der er sket forandringer hos os. Så siger Descartes dette, som er en filosofisk påstand, og den er angribelig, og den er kasseret. Han siger, ja, det er fordi, der er vokset er en substans. Den substans, der har egenskaberne. Substansen forandrer sig ikke, det er kun substansens egenskaber, der forandrer sig. Men det giver også selvfølgelig problemer, hvad kan man gøre med det. Så kommer også helt, det skal vi komme ind på nu, med sin løsning på det her. Men det er sådan problemer, som man kan sige, det er en fornuftssandhed, at der må
være noget, der ikke forandrer sig hver gang, man har en forandringsproces. Det er altså gennem fra Heraklit og Parmenides og Aristoteles til Descartes. Der, det er for eksempel slået fast. Ikke? Men hvad er så Hegels fornuftssandhed? Eller jamen det kommer, må jeg sige, når vi kommer til fenomenologien, og det vil jeg så holde også. Men det er selvfølgelig, altså, det er det samme filosofiske fornuftssandhed, er fornuftssandhed, man ikke kan være uden. Hvis man fornægter dem, så får man kaos. Sproglig kaos. Og det er det, der gentager de fleste filosofiske sandheder, det er, at de kan ikke benægtes, uden at sproget bliver umuliggjort. Det er indgraveret i sproget. Og det siger også helt selv, for han siger også i fortalen, at ikke til fenomenologien, men til logikken, at i kategorierne, altså det vil sige de fundamentale begreber, uden hvilke vi ikke kan tænke og forstå, de er nedlagte, som man sagde, jeg siger indgraverede, i selve sproget. Både det indre og det ydre, når vi taler om det. Ja, han siger, at en løsning af de filosofiske problemer formidles gennem en analyse af sprogets logik. Ja. Er det det samme, som det, de sagde? Det er helt klart. Når det er sådan, kategorierne er indgraveret i sproget, og vi kommer til et filosofisk problem, så må det løses gennem en sproglig analyse. Og det er det, vi ser gang på gang. Det er ikke sproget, der er galt, men det er vores forståelse af sproget, der er galt. Der er ufuldstændig. Og som så mange andre store filosofer, så var det de store spørgsmål, som helt beskæftigede sig med virkeligheden, med verden. Han siger, at vi må erkende verden ved tankens hjælp, ikke gennem følelse, intellektuel anskuelse eller ved andre midler, som unddrager sig videnskabelig kontrol. Altså, hvordan gør man det? Jeg mener, hvordan kontrolleres tanken videnskabeligt? Ja, det er et gammelt problem, et misforstået problem, at tanken kan ikke kontrollere sig selv som sådan. Ikke? Men man kan kontrollere tanken på den måde, at så længe tanken virker, så er det all right, men hvis den kommer ind i absurditeter, paradoxer, modsigelser, så er der noget, der er gået galt. Så er der noget, vi har misforstået ved sproget. Ikke? Det er det samme, som også førte, skal vi sige, Kant har været bebrejde, at han ville bruge tanken til at finde frem til tankens sandhed, og det kan man jo også heller ikke. Men det er igen det, at det er det negative, som også helt går så meget stjørt ind for, at det er det, at hvis man negerer, og så får en absurditet, så er det tegn på, at det ikke kan negeres. Prøv at give et eksempel på det. For eksempel ved forandringen, ikke? Hvis jeg siger, at der må være noget, der er konstant under hver forandringsproces, så er det helt klart, at det er en filosofisk sandhed. For hvis jeg negerer det, så kan jeg ikke tale om forandring. Og det må jeg nødvendigvis gøre, for der er sgu ikke andet end forandring i verden. Ikke? Der er ikke noget, der ikke forandrer sig. Og så kan man sige, jamen, at der er ikke muligt, at man kunne ved skal vi sige, meget fine mikroskopiske ting. Og det gør man jo også. Jo mere man kan undersøge en ting, jo mere opdager man, at det forandrer sig også. Ikke? Men man kan sige, at så længe man kan tale om ting, og man ser om forandring, så må der være noget, der ikke forandrer sig. Ikke? Og der kan ikke noget, man siger sådan, som Descartes sagde, det er en substans. Der sagde Kant, man har substansen som kategori. Altså kategori er et begreb, uden hvilket man ikke kan forstå. Altså uden man har, ifølge Kant, uden man har begrebet substans, kan man ikke tale om forandringer. Og så er vi nået til Hegels 37. år, hvor hans første hovedværk, Åndens Fænomenologi, udkommer. Ja, og der kan man godt sige, at det var altså et hovedværk. Jeg må lige have lov at sige lidt om de ydre omstændigheder. Det siges ofte, at Hegel afsluttede sit værk, mens kanonerne brød uden for Jena, slaget ved Jena. Ikke? Det dramatiserede lidt. Han skrev også lidt bagefter det her. Men han var hundeangst for, at hans manuskript skulle gå tabt. Og der er han jo i, som jeg så skrev nogle gange siden, der er stærkt stor forskel mellem Fichte og Hegel. For Hegel, han ville gå med i krigen og skrive til kongen, og han mente, at han kunne gøre gavn ved som taler. Og så skrev kongen, at det var tilbage, at eller hans, nu var der skrev det ikke, at der var mere brug for våben end for taler. Men i alle fald, han fik rejet sit manuskript, og fik det sendt ind til dette. Den krig, der var tale om, det var jo krigen mod Napoleon. Det var jo den eneste, der rigtig førte krig i de år der. Der så helt Napoleon
ride gennem gaderne. Han skrev et brev, det var imponerende at se denne verdensånden koncentreret på et punkt på en hest. Det var altså Napoleon, der repræsenterede verdensånden. Ja, de havde disse her unge mennesker, de var dengang, Schelling og Napoleon og Hegel og Hölderlin, de havde jo taget igen afstand fra den revolution, de var så begejstrede for. Da hovederne begyndte at rulle under guillotinen, så synes de, at altså, det var noget, de måtte tage afstand fra. Nu var han altså begejstret for Napoleon. Han jo måtte til sidst altså erkende, at Napoleon også overskred grænsen for sin magt osv. Men vi skal tilbage til feminologien. Og blandt andet til fortalen i feminologien, som er meget væsentlig. Ja, og jeg skal ikke komme ind på denne meget lange fortale, hvor der står mange ting. Men der er en ting, som er vigtig, og den er programmatisk. Programmatisk betydning. Han siger, ifølge min opfattelse, en opfattelse, der må retfærdiggøres gennem fremstilling af selve systemet, kommer alting an på at opfatte og udtrykke det særlige, ikke blot som substans, men ligesom meget som subjekt. I stedet for substans kunne man sige godt sige som objekt, og som subjekt, det er også ens eget subjekt. Ikke? Det er tænkningens kategorier. Og hvad betyder det? Det betyder, at når man skal forstå... Jeg må næsten hellere sige det ved at tage fra begyndelsen. For det hele måde at bevise det på, det er ved at gå igennem trinvis de forskellige bevidstheder, der findes. Ikke at det er en tidsudvikling, men det er, skal vi sige, en logisk optrapning af sproget. Vi starter med, og må nødvendigvis starte med, det sprog, som vi alle taler, når vi hver dag taler om ting, så taler vi om objekter, der findes. Vi taler om, hvordan objekterne ser ud, og hvor de findes, og alt muligt af dem. Det er dagligdags sprog. Det er, hvad skal vi sige... det almindelige sprogbrug. Og det er det sprog, som er forbundet med den sanselige bevidsthed? Ja, og det er det, jeg ser og hører og så videre. Det er det, jeg rapporterer, det jeg ser og hører. Og det er opfattet som om, at der er her er mig, der ser det, og det jeg ser, det er nogle objekter, der findes derude. Og det går igen. Og det er selvfølgelig også et korrekt sprog, og det er nødvendigt, at vi starter med det sprog. Det er en nødvendig forudsætning for de andre sprog. Hvad vil de kalde det sprog? Er det et tænksprog, eller det? Det kan man kalde det. Man kan kalde det også det empiriske sprog. Man kan kalde det sansesproget. Han kalder det den sanselige vidshed. Det er det sprog, som rapporterer, hvad sanserne opfatter. Og det er det første trin? Det er det første trin. Når jeg nu siger det første, så er det andet trin ikke noget, der kommer bagefter, men det er noget, som altså en logisk analyse viser. Der viser det, at vi... ikke helt har forstået, at det er ikke så noget, der er uafhængigt af os på samme måde. Når jeg siger os, der mener jeg ikke specielt mig også, men at vores, den fornuft, der er nødvendig for at erkende tingene. For det viser sig, at der er vores rapport om det, vi ser. Det kan kun ske ved hjælp af almen begreber. Det er klart, at når jeg ser noget, jeg bruger, beskriver den ved hjælp af prædikater, ved hjælp af de egenskaber, jeg finder. Og det er alt sammen noget, der er almen begreber og universelle begreber. Selv farver er almen begreber. Der har man i, altså det, der er velbaseret i en forholdsvis moderne angelsaksisk filosofi, det vil sige moderne, det var også sådan, det var i 40'erne, gud snart 60'erne, var vant til at sige, det, der til syvende og sidst om verden bestod, det var, hvad man kalder sansedata. Det var altså de umiddelbare, en farve, en lugt, en smag, en lyd, sådan noget. Ikke? Det kunne ikke være et almindeligt begreb. Men det påstår jo helt, at det er det jo også. Altså, hvis jeg siger, at blomsten er rød, så er det rødheden, begrebet rødhed, jeg anvender på blomsten. Ikke? Det er et almindeligt begreb. Ikke? Hvis jeg ikke havde andet begreb, kunne jeg ikke tænke se. At se er at se noget som noget, og det som noget, det er ved almindelige begreber. Der er ikke noget, der hedder at se som noget umiddelbart. Det er ved hjælp, at jeg anvender begreber på det, jeg ser. Hvis jeg ikke havde begrebet, ville jeg ingenting se. Det er en provokerende påstand, men det er ikke så mindre rigtigt. Så kommer også disse her, hvad man kalder, hvad Russell kaldte, egocentric particulars. Jeg siger det på engelsk, for det er Russell talte jo som bekendt engelsk. Hvad betyder det så på dansk? Ja, det er et ord som her og nu, og selv altså ordet jeg. De er også
har en særlig logisk status, som er i familie med at være almindelige begreber. Når jeg siger jeg, så er det jo ikke et ene navn. Hvis jeg siger Justus, for eksempel, så refererer jeg til mig selv, men der kan være 17 andre mennesker, der hedder Justus. Eller hvis manden hedder Frederik, så er det jo, at jeg siger Frederik, fordi Frederik, det kan være mig, det kan være 17 andre. Hvis nogen siger, hvem gjorde det? Og så kan jeg sige, det gjorde Frederik, så man kan selvfølgelig sige, ja, Frederik, hvorfor er det Frederik? Jeg kender 5, der hedder Frederik, ikke? Der er Frederik et egenavn på en person. Hvis jeg siger, det gjorde jeg, ikke? Så kan man også sige, hvem er det, der siger jeg? Fordi der er, kan jo være mange, der kan sige, eller alle kan sige jeg, sådan noget, sådan. Men man kan ikke sige, der er 5 personer, der hedder jeg. Men, altså, det, jeg er ikke et navn på noget, det er det almindelige begreb. På samme måde med her og nu, for eksempel. Ikke? Nu siger man, at det er et punkt i tiden. Og et hvert tidspunkt kan være et nu. Det er nu altså ikke helt og rigtigt. Men fordi nu kan jeg ikke stå alene. Nu det er, jeg siger, nu sker det. Nu passerer han målstregen. Tænk på grund af nu, Hansen, ikke? Nu sker det, ikke? Nu, det forudsætter, at der er en begivenhed. Og så siger, når jeg så siger nu, så betyder det, at der er samtidighed mellem mit ud, mellem jeg siger nu, om målstregen passeres. Eller hvad nu det kan være, ikke? Det er igen et almindeligt begreb. Det er ikke et egenavn på et bestemt tidspunkt. Det er, hvis jeg er 5 minutter over 10, så er det et beskrivelse af et ganske bestemt tidspunkt, der kun sker lige akkurat nu. Hvorimod nu, det kan ikke pege på et bestemt tidspunkt. Det kunne pege, hvis vi skulle pege på et tidspunkt, så skulle det pege på hvilket som helst tidspunkt, det var, ikke? Men nu er det altså ikke engang det. Nu peger på en begivenhed, hvor samtidigheden er parat, ikke? Men så kommer vi nemlig til det næste sprog. Altså det er, hvad han kalder for en falsk bevidsthed. Det vil sige, det er ikke bevidstheden, der er falsk, men det er vores forståelse af den bevidsthed. I stedet for at sige bevidsthed, kunne vi sige sprog. Det er, fordi det gør helt mere up-to-date, og det var han gå med på, for han siger jo, at i vores sprog er alle kategorierne ting. Også altså tænkning er indgraveret i sproget, kan man godt sige sådan. Ikke? Sproget er tænkningens inkarnation. Det var flot sagt. Men ja, hvis vi skal videre til det næste... Så kommer vi til den næste, det er perceptionsbevidstheden. Perceptionsbevidsthed. Ja, og det er en meget afgørende form, og den er meget svær. Jeg skal gøre det så klart, som jeg kan gøre det. Når vi ser ting, så siger jeg jo... Jeg ser en bog ligger på bordet. Så siger jeg den. Jeg ser det stykke voks, der bliver... ophedet hos Descartes. Jeg kalder det for det. Og det gør jeg både før og efter. Ikke? Der er altså en det. Men samtidig ved vi godt, at bevidstheden, når jeg perciperer, så perciperer jeg jo også alle de mange egenskaber, der er ved en ting, og som gør, at jeg kan berettigt kalde det for. Hvis I ser en rose, så er det kun en rose, hvis den er formet på en bestemt måde og har en bestemt duft. At der er tårne på den. Altså en samling af egenskaber, ikke? Det er en færhed. Men jeg siger ikke rosen i flertal, jeg siger, at der er én rose. Ikke? Der er kun én rose, der er ikke flere roser. Men denne rose er en flerhed. Altså der er en diskrepans, det må man godt sige på dansk, ikke? En modsigelse mellem på den ene side den flerhed, som man perciperer, og samtidig er det en den. Descartes sagde, at det var en substans, som var en ontologisk størrelse. Ontologisk, det betyder noget, der eksisterer. Ikke? Ligesom et brug eksisterer. Det var ontologisk størrelse, og det kasserede man. Og så sagde Descartes, det er klart, man kan ikke have sådan noget, men man kan sige, at det er en kategori, et begreb, substans, man har, som gør det. Men Hegel har en anden løsning på dette problem. Descartes, eller Kant siger det ikke så skarpt op, som Hegel gør her, denne dialektik mellem på den ene side flerheder, på den anden side, det er det unikt, at det er et enhedsting, man ser. Han bruger begrebet kraft. Ordet kraft, det er selvfølgelig også et ord, som er mistænkt, man bliver mistænkt overfor. Men på hele tid, det var der, hvor Newton havde sin tyngdekraft i loven om universelle tyngdekraft, der var der kommet til ære og værdighed. Ganske vist ville man, altså kraft var der, sagde man så, men man kunne ikke rigtig forklare, hvad man forstod ved begrebet kraft.
Vi ved jo alle, at da Newton blev spurgt om kræft, så sagde han, at han opstiller ikke nogen hypoteser angående det. Ikke? Hypoteser er noget fingo. Så der altså igen var den der diskrepans mellem, at på den ene side, så var det et begreb, som var ved ære og værdighed, at det havde fået en videnskabelig status. Ikke? Det var blevet medlem af den videnskabelige klub. På den anden side, så kunne man sgu ikke forklare, hvad der var. Men det er jo helt klart, at man har begrebet kræft som sådan. Når man siger, hvis man spørger en eller anden, findes der noget, der hedder magnetisme? Så siger man, ja, det gør der bestemt ikke. Det ser man jo hver dag. Ikke? Og så siger man, hvad er så magnetisme? Ja, så kan man demonstrere det ved at tage nogle jernspoller og en magnet, og så under passende omstændigheder, så ryger jernspollerne op på magneten. Så siger man, det er magnetisme, ikke? Og så går man ikke længere, så har man forklaret, hvad magnetisme er, og man forklarer om de omstændigheder, hvor det viser sig at være sådan og sådan. Men helt går videre. Begrebet kraft, det giver en enhed til det, man perciperer. Men så kommer det, at så har han en dialektik, som man også har ved årsagsbegrebet, og som jeg ikke kan komme ind på her, at en kraft, den skal anspores for at virke. Hvis jeg sætter nogle træspotter i stedet for jernspotter, så sker der ingenting. Det vil sige, magneten er ikke i stand til at anspore træspotterne til at blive tiltrukket. Og så siger han, går han videre, at men det, at magneten kan anspore jernspotterne, det er også fordi, at jernspotterne lader sig anspore. Ikke? Så der er en ting, både at magneten ansporer jernspotterne, og jernspotterne inspirerer, ansporer magneten til at anspore jernspotterne. Det bliver et pendul, der går om og tilbage. Og det vil sige, hvis det var ontologisk størrelse, hvis kræften var en ontologisk størrelse, altså en ting, der virkelig eksisterede, så ville der aldrig nogensinde blive en tiltrækning. Så ville magnetismen aldrig ske, fordi det bliver aldrig færdigt. Der skulle stadigvæk anspores der, der skulle anspores, den skulle anspore den til at anspore den, der sagde igen skulle anspore tilbage til at anspore den til at blive ansporet. Sådan kan vi blive ved uendelige. Det er det, som er helt, det er senest kommet tilbage til, den kaldes den slet uendelighed. Han siger, at kraften er bare et begreb, ikke en ontologisk størrelse. Så går han videre, så siger han, hvordan forklarer vi sådan noget? Der sker i denne verden. Ja, vi har en kraft. Når vi taler om kraft, så kan vi kun gøre det ved, at det er lige med visse love, der gælder. Altså magnetismen har visse love, ikke? Og det er det, der definerer magnetisme, det er de love, der gælder for det. Og det gælder for alt muligt andet, det er love, der gør. Hvor kommer de love fra? Ja, så kommer helt til det næste punkt. Han siger, det er meget ofte blot tautologier. Det vil sige, at det kommer fra vores begrebsverden. Og han giver som første eksempel, som jo også er det nemmeste, der giver han eksemplet med elektricitet. Så siger han, at vi opfinder de to begreber, positiv og negativ elektricitet. Det er vores opfindelse. Ikke? Og der er det sådan, siger vi så, at så siger vi, at det positive, det tiltrækker det negative, og det negative tiltrækker det positive, og to positive frastøder hinanden, og to negative frastøder hinanden. Det er altså noget, som vores hjerter har gjort. Det vil sige, elektricitetens love er begrebslove. Det er begrebslove. Det er ikke empiriske love som sådan. Altså, det empiriske love, det er hverken noget med positivt eller negativt, der sker bare det. Vi ved selvfølgelig, at lynet er en empirisk fænomen, men forklaringen af den, det sker ved disse forstandsbegreber. Så er vi allerede inde i forstandsbegreberne, ikke sant? At vi forklarer det ved at sige, at elektricitet, det er de to forstandsbegreber, positivitet og negativitet. Det samme sker også ved, hvad han kalder bevægelseslovene. Der er altså med den forskel derimod, at rum og tid, det er nødvendige begreber for at tale om bevægelse. Hvis der ikke var rum og tid, så kunne man tale om bevægelse. Sådan, ikke? Men på den anden side, de hver for sig er de uafhængige af hinanden. Man kan godt tale om et rum, uden der er noget, der bevæger sig. Og man kan også tale om rum, uden at der er noget, der hedder tid. Man kan også tale om tænkning, uden at der er bevægelse. Men også ved bevægelsen, der kan man sige, siger han, at disse love, som vi finder frem til, de er ikke empiriske. De er ikke empiriske, siger han. De er heller ikke tautologiske.
men de instrumenter og forstandsbegreber, som vi indfører for at skabe orden ud af det, der ellers ville være kaos. Ja. Dilemmaet er i øvrigt jo, at enten så må man indføre nogle begreber, som forklarer det med nødvendighed, men til gengæld så får man det, som Molière beskriver om i Den indbildte syge, når man spørger, hvordan kan det være, at man falder i søvn, når man spiser opium, og så svarer man, det fordi opium har en søvndyssende egenskab. Og så siger man jo altså selvfølgelig ingenting, men man forklarer på den anden side, at der er en søvndyssende egenskab, som gør, at man derfor falder i søvn. Det var den ene dilemma. Men det andet, det kan man så sige, hvis ikke man gør det, så har man kun dette, at man til syvende og sidst må sige, at sådan er det bare. Man observerer, at sådan har det været så mange gange, og så går man ud fra, og så laver man lov, og sådan er det altid. Og der har vi jo fået at vide, blandt andet også først og fremmest måske gennem Jung, at det kan ikke give nogen som helst sikkerhed for, at det vil vedblive med at være sådan. Enten må man have, at det er nødvendigt, og så må man indføre sådanne begreber, der er forstandsbegreber, som gør det, men så har man den altså molierske fejltagelse, eller hvad skal vi sige, han vidste jo godt, det var en fejltagelse, men altså den molierske tilfælde. Ellers så har man, at det bare svømmer. Og det er stadigvæk et problem, hvordan man skal gøre lovene til, at de har en vis nødvendighed. Ikke? Hvad betyder nødvendighed? Nødvendigt betyder, at man kan være sikker på, at det er. Og det er følger helt nødvendigt. Det følger helt nødvendigt, at positiv og negativ realitet tiltrækker hinanden. Sådan det er defineret. Ikke? Så det bliver tautologisk. Jeg skal lige... Nu har vi hørt om den sanselige bevidsthed, og vi har hørt om perceptionsbevidstheden. Ja. Der er også noget, der hedder selvbevidstheden. Hvor er vi derhen? Men det kommer simpelthen af dette, det helt gør det meget kort, at når man er så blevet bevidst, at det er forstandsbegreber, der gør, at man kan forklare verden, den bevidsthed om, at det er sådan, det er en selvbevidsthed. Et af de begreber, som de selv har nævnt et par gange nu, og som er et meget væsentligt begreb hos Hegel, og et af de begreber, der har spillet en stor rolle hos efterfølgende filosofer, det er dialektikken. Hvad står dialektikken for? Jeg kan huske, at en af mine professorer i filosofi og økonomisk universitet, Fritjof Brandt, han fortalte en gang, at Goethe havde inviteret Hegel til middag. Og så spørger han under middagen Hegel, hvad er dialektik? Og så siger Hegel kun det ene, det er negationen. Negationen? Ja, ja. Og han siger selv også i både logikken og i fenomenologien, at et af de allervigtigste begreber, det er negationen. Det er jo den kraft, ved hjælp af hvilket man gør fremskridt. Ikke? Og det er for så vidt er blevet, kan man altså se på hans egen ting, man ser, hvad der sker, når man negerer et begreb. Altså er det det samme som det, han siger, at en ting er, hvad den ikke er? Ja, akkurat. Det hænger sammen med det. Også, ikke sådan, ikke? Hvis jeg siger, hvad den røde farve er, så siger jeg, at der findes det er den, der hverken er gul, eller blå, eller grøn, eller hvad nu andre farve er i. Det er den farve, der bliver tilbage. Ikke? Det er negationen, der er det helt afgørende. Og det kan man sige, er også vist sig i vores dage, at det er, nu taler man ikke om negation, man taler om paradoxer, man taler om absurditet osv., der viser, at man er gået galt. Ikke? Her der energerer man, og så kan der være noget, der bevares, og det er det, man kan opbevare. Det bliver opgehoven, ikke? Og det andet går i skraldespanden. Vi skal videre til Hegels andet hovedværk, Logikkens videnskab, som han skrev, mens han var rektor på et gymnasium i Nürnberg i perioden 1808-1816. Hvad handler logikkens videnskab om? Den er blandt andet et svar på Kants kritik, der er en fornuft. Mens Kant begyndte med at udlede kategorierne for det, han kaldte bevidsthedens enhed, med meget foranudtryk, den transcendentale perception, som man regnede som at være en nødvendig betingelse for overhovedet at kunne erkende noget. Det er jo selvfølgelig også rigtigt. Men det havde det arbejdet bag, at det var altså blevet lullet op i den subjektive ting, ikke sandt? At Kant fik aldrig rigtig løsrevet sig fra det psykologiske. Han ville gerne, men det blev til syvende og sidst afhængig af vores
apparat. Han går endda så vidt kant, han siger i begyndelsen, om anskuelsesformer i rum og tid, man kunne godt tænke sig en gud eller nogen var herre på erkendelsen, og så er det klart, at når redskaberne ikke blev anvendt på erkendelsen, så fik man bare noget man ikke kunne erkende. Helt kommer den en helt anden vej. Man begynder med begrebet være. Det, som faktisk er i verden. Ikke? Hvad er betingelserne for at opfatte og forstå noget, der hedder være? Så begynder han med det, som folk har hasarderet frygteligt over. Han begynder med begrebet væren, og så siger han, at vi skal begynde væren, det slår over i, som man siger, i begrebet intet. Den rene væren, altså den rene væren uden nogen som helst ting, det slår over i begrebet intet. Og så får man, for at komme videre, så kommer man til tilblivelsen, det er det, han kalder for Dasein, altså for det, der er faktisk i verden. Ikke? Men det er en firkantet måde at fremstille det på, i stedet for at sige, at man vil finde frem til, hvilke begreber er det nødvendigt at have for at kunne tale om noget, der er. Ja. Hvis ikke man kan tale om noget, der er, så er der ikke noget at tale om. Så er der bare zero og intet. For at finde frem på det, så siger man, så derfor tage den rene væren. Den væren, som altså ingenting er, fordi der er ikke sagt nogen prædikater endnu. Hvilke prædikater må man nødvendigvis tilskrive dette væren, for at man kan tale. Og der siger han dette jo, som er trivielt, men ikke desto mindre derfor korrekt, at det første, man må sige, det er, at der er noget, det hedder noget. Altså man kan ikke tale om væren, uden at det er et noget. Altså et begreb. Ikke sådan, ikke? I almindeligt taler jeg, hvad er det, jeg ser der, det er en blomst, eller det er noget brunt, eller det er noget rødt, eller det er noget aflangt, eller det er noget. Der skal være et begreb. Der skal være noget, jeg kan tale om. Ikke sådan, ikke? Så kommer det næste, det er, jeg siger, hver gang jeg har noget, der hedder et noget, så bliver det der noget, det medfører, at der også er noget andet, fordi noget er begrænset. Der må være noget andet. Og det der noget andet, det er igen et noget, som fører til noget tredje. Så har vi uendeligheden. Den uendelighed, som aldrig stopper. Og det er det, han kalder for den slette uendelighed. Fordi den slette uendelighed, fordi hver eneste gang, man kan aldrig tænke sig at stoppe og have uendelighed. Man kan stadigvæk kun have endeligheden. Man kommer aldrig ud over endeligheden. Man kan ikke komme ind i uendeligheden ved, at man stadigvæk har noget, der følger efter. Ikke? Ligesom talrækken. Man kan ikke få en uendelig bunke tal. Man kan få masser af tal. Man kan få lige så mange tal, man vil, men det er altså bare endelighed. Så det er 5.735, og så kan man selv 5.736, osv. Sådan bliver man ved. Men så har han, i modsætning til det, så har han noget, der hedder den sande uendelighed. Mens den slette uendelighed er en lige linje, der aldrig stopper, så er den sande uendelighed en cirkel. Og det var man på den måde ved, at man siger, at dette noget, der medfører noget andet, og dette noget andet medfører igen et noget andet, men hvis dette igen, der medfører noget andet, er det samme som det første, så bider man sig selv i halen, ikke? Så har man en slette endelighed, at kan jeg til syvende og sidst kun forstå, så være en del af den sande uendelighed. Ikke? Derfor er noget endeligt kun forstået, hvis det er set som en del af det uendelige. Ikke? Hvor den altså siger, at systemet bider sig selv i halen. Ikke? Og det har vi jo også i logikken. Der det er jo ikke en trendrække, hvor den går fra væren til noget andet. Så det er et logisk system, hvor man til syvende og sidst kan sige, at det er alle kategorierne samlet sammen i et. Ikke? Den absolute idé bider sig selv i halen. Det er ikke filosofisk sagt, men altså det betyder, at den væresbegrebet er inkluderet i den absolute idé. Hvis vi her til sidst skal sammenfatte helt filosofi, hvad har målet med den så været? At løse det problem, som Kant løb ind i med sin kritik, der regnede fornuft, nemlig problemet om das Ding an sich, som viste, at selve tilværelsen i sig selv var uerkendelig og måtte forblive uerkendelig, næsten per definition, og som ikke blev tilstrækkeligt løst hverken med Fichte eller med Schelling. Og hos Kegel bliver det så løst på den måde, at han beviser gennem hele fænomenologien, at der er identitet mellem subjekt og objekt. Altså at det er bestemt af de samme kategorier. For eksempel som vi så under perceptionen i fænomenologien,
der ser vi, at vi kan ikke percipere, uden at det er ved hjælp af forstandens begreber og tænkningens begreber. Ikke? Altså man kan ikke opfatte noget, med mindre man har begreb for det? Man kan ikke opfatte, med mindre man har begreberne for at kunne opfatte. Og derfor er det de samme begreber som tænkning. Tænkning og subjekt og objekt har de samme begreber. Der er uendelig mange filosofer, som har ladet sig inspirere af Hegel, og vel næsten ingen, som ikke har forholdt sig til ham siden. En af dem, det er Kierkegaard, som vi skal høre om næste gang. Har Kierkegaard opfattet helt korrekt? Efter min mening, ikke. Kierkegaard, som vi selvfølgelig alle beundrer, og hans stil er et vid, han har skrevet med et vid, og han har jo gjort meget for en dybere forståelse af kristendom, og det skal jeg slet ikke komme ind på. Men når han begynder at kritisere helt filosofisk, så synes det mig, at han har slet ikke rigtig forstået det. Må jeg just nævne to eksempler. Det ene, det er, at han kritiserer, som så mange andre gør, at Hegel begynder med, han siger nu, at han begynder med intet. Det gør han ikke. Han begynder med væren, med den væren, som så er intet. Og så siger han, at når man skal begynde med væren for at komme til intet, så skal man abstrahere for alt muligt i væren. Og der er selvfølgelig uendelig mange ting at abstrahere for. Og siger han, det er en proces, man aldrig bliver færdig med. Det er selvfølgelig det rene røv. Undskyld, jeg siger det om Kierkegaard, vores hædrede og alle beundrede filosofer. Men det er klart, hvis jeg har en stor æske eller kasse, hvor der er uendelig mange ting, hvis det kunne tænkes, så kan jeg til hvert barn sige, hvad bliver der tilbage, når jeg tager alle tingene væk? Så vil hvert barn sige, der bliver ingenting tilbage. Så kan det ikke noget, Kierkegaard siger, det bliver, for du bliver aldrig nogensinde færdig med at tømme dem. Der er ikke tale om, at jeg skal tømme dem, jeg taler om, at jeg skal borttænke. Bare sige, hvad vil det sige, hvis jeg tog alting væk? Så en anden ting, som Kierkegaard siger, det er jo, at tænkningen, man kan ikke stanse tænkningen. Tænkningen er uendelig. Det er en uendelig proces, der ikke kan stanses andet ved en beslutning. Det synes man ikke at være rigtigt. Jeg kan have mange former for tænkning, som har en ganske naturlig afslutning. Jeg bliver sat på opgave og se, hvor mange dage der er fra den ene dato til en anden dato i et par måneder frem. Og det gør jeg ved at regne det ud, og så kommer jeg til resultat, og så er den tænkning færdig. Den afsluttes ved, at jeg når resultat. Jeg bliver bedt om at bevise måske den pythagoriske læresætning, og det bliver jeg også færdig med. Og så, når jeg har fået beviset, så er jeg færdig med den tænkning. Og det er jo klart, det må være sådan noget, der skal konstruere tænkningen, og ikke bare sådan noget som dagdrømmeri eller andet. Dagdrømme, det har jo... Og når jeg falder i søvn, så er det jo ikke længere. Og det er ikke en beslutning. Men Kierkegaards teori er jo, at når tænkningen er uendelig, kan den kun stoppes ved en beslutning, som ikke er en del af tænkningen. Og det er jo meget vigtigt i den eksistentialistiske tænkning, det der skal være en beslutning til. Men det behøver man jo altså ikke, fordi jeg holder op med den psykologiske lærer, den tænkning, den psykologiske lærer sig, når beviset er færdig. Og så kan man sige, at den tænkning, hvis der var nogen, der er den uendelige, det er den slette uendelighed, hvor der kan være en fejl i min tænkning. Og den stopper jo kun, når det bliver lavet om til den sande uendelighed.